Ho, ho, ho. Christmas. Kan det blive federe? Det ved jeg ikke, for jeg er vokset op i Jehovas vidner. Jeg har i anledning af den her dejlige julestemning simpelthen fået lavet en crack rocks. Hvad? Det her. That's Christmas. Og for at fejre det, så vil jeg simpelthen lave en crack julekalender. Vi er ikke startet endnu. Det var ikke 1. december. Jeg skal lige have en bonus. Det var lige en lille bonus crack imellem. Julen! Det er jo hjerternes fest! Så hvordan fejrer man en hjertefest? Mit hjerte, det banker for dig. Jeg elsker dig. Santa lo cracker! Santa! You spin me crack round, baby, crack round, like a crack around, crack it, crack. I'm not driving home for Christmas. I'm not driving home for Christmas. Kan du høre? Julen var lige til påske. Påske crack. Det er genialt. Vi fortsætter. Chris. Simon, du må godt stoppe nu. Det er februar. Hvad?